Hvis du er fan af Britney Spears, så kan du godt begynde at glæde dig en lille smule, fordi at Britney, hun har skrevet på sin Twitter: "Så gutter, så kommer der snart meget ny musik for mig. Det bliver den 16. september, at Britneys første single lander, og hun har allerede afsløret titlen. Den kommer til at hedde Work Bitch."